dag tilføjede jeg 8 urealistiske ting til Minecraft. Glæder jeg til at se Festabens reaktion, fordi det bliver det hele værd. Til alle 8 forskellige ting. Du vil virkelig ikke gå glip af det. Derudover så vil du altså heller ikke gå glip af flere af mine videoer. Så husk at trykke subscribe i dag. Det tager 2 sekunder. Og vi er så tæt på 25.000 subscribers. Derudover mangler du også inspiration til dit værelse. Så tjek mit merchandise ud. Jeg har nogle af de fedeste plakater. Og den her plakat er ikke lige så sej som den inde på qmerch.dk. Tjek det ud i dag. Der er i hvert fald nogle af de fedeste plakater som den på skærmen. Og så har Maja Festaben også en, som er lidt hemmelig derinde. Så må ikke, du skal prøve at tjekke den ud også. Velkommen til videoen! Festaben er godt nok den mærkeligste intro, du nogensinde har fundet på. Men det er den sejeste intro. Men det passer faktisk ret godt, fordi vi skal i dag sådan lave, eller jeg skal vise dig faktisk de mærkeligste ting. Så derfor passer den her intro rigtig, rigtig godt, fordi jeg har tilføjet 8 mærkelige ting, som jeg skal vise dig i dag. Og jeg glæder mig virkelig til at se din reaktion. De ligger alle sammen i de her 8 kister, og jeg tænker bare... dem her? Wow! Ja. Og jeg tænker, vi tager dem i en fin rækkefølge, og... det bliver så godt. Jeg er klar. Jeg er virkelig spændt på, hvad du har fundet på i dag. Åh, hvor er det fedt. Fordi jeg glæder mig virkelig til at se nogle af dine reaktioner. Der er nogle af de federe, de er selvfølgelig gemt til aller sidst. Men her, den første. Skal vi åbne den her kiste? Ja, jeg kan næsten ikke vente længere. Okay, lad os prøve at se her. Hvad? En diamanthakke, Jacob. Okay, let him cook. Ej, fisk, hvad så? Fisk, du har jo ikke smidt texturebænken på. Det er jo ikke et pickaxe, det er et Uno-kort. Tydeligt, Anne. Et reverse card? Yes, et reverse Uno. Og vi skal have testet det her. Fordi hvis du tager en bue på dig, og... den kommer lige flyvende der. Prøv lige at sigte imod mig. Nu skal vi lige prøve at se her, hvis vi tager og går i survival. Skal jeg hoppe i survival for at gøre det? Ja, lad os gøre det sådan der. Okay. Jeg har en masse pile også nu. Perfekt. Nice. Okay, prøv at skyde imod mig, mens jeg holder Uno. Jeg har lidt en idé om, hvad der sker, men ved du, jeg prøver at skyde dig lige i panden. Lige i panden? Oj, den røg bare over mod mig. Yep, det er Uno. Men jeg er heldigvis ikke skadet af det. Ja. Ej, det er tæt på, men det er som om... Prøv at stå helt stille. Jeg tror, du undviger den, faktisk. Hvad? Ramte jeg dig. Men hvad? Prøv igen. Det kan være, fordi hvis det er det, jeg tænker, så er nok fordi, at vi ikke virker med en pil. Hvad hvis jeg slår dig? Prøv. Ej, jeg tog selv skade. Du tog selv dig igen. Skade. Yes. What? Mister du liv af det? Ja. Eller, prøv at slå igen. Jeg tror faktisk... Jeg får livet tilbage, så jeg mister sådan lige meget kort vej. Ja, men lige kort vej. Men det er seriøst smart. Prøv at tænke, hvis du kunne gøre det her imod sådan... Lad os sige, at vi havde en 1-1, og så bare tog Uno kortet frem, og så var du nærmest udødelig. Ja, altså, det kunne være simpelthen så sjovt at show en eller anden, der kom med diamond armor. Men det gør vi ikke. Fordi det kan vi ikke holde til. Det er for sjovt. Prøv at tage det selv, og så prøv at give mig en bue og pil. Jeg skal lige prøve det selv. Prøv lige nogle ting der. Så, jeg tror, det er muligt, hvis at, jeg lige sigter der. Boom. Okay, så hvis du kigger... Jeg tror, jeg kigger på dig. Ja, men det er... Okay, jeg får dem faktisk ikke selv, men det redder dig. Det er sådan skjold, et fast skjold. Hvad hvis jeg lader være med at have den i hånden? Okay, lad os lige prøve. Ja, se, så virker det ikke. Der blev jeg ramt. Jeg tog den ud af hånden. Lad os se. Ah, okay, men. Så det du skal igen, holde. Igen. Jeg skal holde den i hånden. Vent, hvad? Sådan der. Der tog jeg skade. Jeg får lyd igen. Okay, det er for skørt. Jeg blev ramt. Okay. Så kan du lære det. Men vi skal videre til næste. Der var altså et Uno-kort der. Og vi skal videre til den næste. Og... Hvad er det der fugleskramsel? Skal det er det. Det er et fugleskramsel. Lad os gå i kreativ. Fordi... Ja, okay. Vi har været kreativ. Den her er meget speciel. Det er et fugleskramsel. Ja. Et helt normalt fugleskramsel. Ej, hvad kan man bruge sådan et til? Jamen, hvad hvis man har en farm med en masse ting? Mm-hmm. Kan den så holde monstre væk, måske? Ja, lad os prøve det. Jeg synes, det er en god idé. Spider og creeper. Det vil jeg umiddelbart. Jeg tænkte, hvis der kom en creeper herovre...
Vi skal difficulty. Sådan der. Boom. Der er monster. Jeg hopper i survival. Åh nej, jeg bliver jagtet af en creeper. Okay. Jeg lidt længere væk. Creeper. Åh, pas på. Oj. Se. Scarecrow. Go, go, go. Bullets kommer til at gå amok. Åh. Oj, pas på. Ej, det gør. Okay, det tager lidt tid. Men. Yep. Den bliver simpelthen sur og brænder. Ja, det virker. Ej, det er genialt. Den rammer dem væk to. Gør det? Nej, det er fordi den anden brænder bare. Ja. Den anden brænder bare. Men det er simpelthen en fuldstændig gramsel. Det er virkelig sjovt, det er. Ej, prøv lige. Hvis vi får en zombie, og har vi uden reverse kartet derovre? Skal vi lige have uden reverse kartet? Ja. Kan vi give den til en zombie? Nå, så det holder det. Ja, og lige, og så uden reverse. Kan den holde det? Nej, den kan ikke samle det op. Heller ikke den der. Ej, det kunne have været sindssygt, men jeg tror ikke, de kan samle det op. Det havde ellers været sjovt. Det havde været vildt grineren. Hvad tror du så lige, der var sket, Jan? Det havde været skørt. Altså, om den bare havde smadret sig selv. Men det er så vildt, den laver nærmest sådan en laser ud af øjnene. Det er virkelig skørt. Så. Ej, okay. Den er cool. Ja, men vil man have det i normal Minecraft? Det ved jeg ikke lige helt. Ej, man kunne også bare bygge et hegn, men måske sådan ved en større ved ens base, kunne du meget sejt at have en. Ja, det kunne det. I hvert fald, jeg tror, jeg har nogen, som er lidt federe fest, som lidt du skal bedre, glæde dig til. Er det quiz nummer 3 nu? Det er quiz nummer 3. Lad os prøve at kigge i den. Ja, Hvad er det fest? Er det bønner? Det er bønner. Hvad bønner? Hvorfor er bønner i Minecraft? Men ser de ikke lidt chili-agtige ud eller et eller andet? Ej, jeg ved det ikke. Men skal jeg prøve at spise en? Ja, prøv at spise en. Jeg tror gerne, du vil være mig til at spise en. Jeg stiller mig lige herover, så det ikke rammer nogen af kisterne, hvis der er blandt andet. Ja. Hvad tror du der? Nå, der skal ingenting. Ej! Ej, for... Hvad? Hvad var det der? Prutter du lige? Ej, prutter! Ej, fest! Lavede du de der lyde der? Ej, jeg prøver at prutter nu i Minecraft! Ej! Puh, er du helt dårlig mave af de der bønner der? Jakob, tag det med. Ikke. Ej! Hvor du ulækkert. Jeg er også nødt til at prøve det selv. Prøv lige at se. Ej, kan der noget? Lidt pludselig. Jakob. Ej, det er... Bønner, mand. Man skal holde sig væk fra de bønner der. Lige afstand til Jakob. Jakob, væk fra ham, mand. Det er nogle vilde bønner. Det er sjovt. Det, altså prøv lige at tænke over det. Okay. Tilføj det som en prank, ha? Ja. Gør at det fortsætter. Ja, det fortsætter i lang tid. Det var meget sjovt at gå over ens madkist, og så bare fylde den op med bønner, og så bare sige, at der kom ny lækker mad til Minecraft. Det kunne være smart. Den er altså virkelig, virkelig sjov. De er sjove, Jacob. De er sjove. Så men, ud af de tre, altså sådan, hvad for en vil du allerhelst have? Hvad for en jeg helst? Jeg tror lige før, jeg helst vil have Uno Reverse kartet. Ja. Jeg føler, at det er nok den, der er mest OP. Ja, det forstår jeg godt. Den er meget sjov at trolle med. Med fest. Ja. Jeg har den næste her. Den næste her, den tror jeg, du vil elske i Minecraft. Er du klar? Ja, lad os kigge på det. Der er et æg med... Virtual Rail. Ja, og hvad er det fest? Altså, rail, det er jo sådan nogle spor, man kan køre på en minecart. Ja, men, det er rigtigt. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg forstår, hvad den kan gøre. Jamen, lad os prøve at lave en bane, ikke? Ja, det er en bane. Skal jeg lige tage en minecart her? Men, hvis det er jo meget stille og roligt, men hvad hvis at der lige pludselig er en væg her? Hvad gør man så? Ja, så kører man jo udenom væggen eller ind i væggen, og så sker der ikke mere. Så går man meget stå. Hvad hvis man gjorde sådan her? Nej, den bøjer, Jacob. Det gør den. Det ser helt sygt ud. Ja, det gør det. Hvad hvis vi tager sådan nogle powered rails her? Ja. Og så sætter dem her. Så tager vi lige noget redstone lige til. Ja, perfekt. Ja. Og så der. Jeps, og kan så vi, lige... Men kan vi så køre hen her? Med rails? Det er løgn, Jamen lad os prøve den. Fist. Okay. I vognen. Så er vi lige survival. Sådan her. Triller lige frem. Lige lidt til løb. Det er kørt op. Ej, er det ikke skørt? Og prøv at se her. Jeg ved faktisk ikke. Jeg har ikke prøvet det.
Men måske kan man også køre ned igen. Lad os lige prøve at se her. Prøv igen, fest. Prøv igen. Nu kørte den sådan. Oj, lyver op. Okay, det ser jo vildt ud udefra også. Lad os prøve at se. Oj. Ej, det virker ikke. Gør det ikke? Nej. Nej, jeg tror ikke, det virker. Ej, ikke modsat. Man kan ikke køre ned af dem. Ej, øv. Hvis du kører til den anden side. Okay, nu bliver jeg bare sendt frem og tilbage. Oj. Men, fest. Okay, det er cool. Prøv at se her. Man kan jo fortsætte. Altså, man kan jo fortsætte op. Lad os lige prøve se her, hvis vi bygger den lidt høj. Prøv at se her. Jeg ved ikke, om man kan blive ved, men det skal vi lige prøve. Prøv at se her. Nej. Hvis vi placerer en masse... Hvor langt kan den skyde mig op her? Ja. Oj, du fortsætter. Og så fest. Og så... Jakob, bliv ved! Nej, det kan jeg ikke nå. Nej. Pumpe! Kom så. Jeg skubber dig lige. Oj. Kom så. Ja, tak. Kom nu. Ej, det er genialt. Jeg er lige nødt til selv at prøve den her. Kom så. Ja, gør det. Også fordi du flyver bare hen ad væggen her. En masse pumpe. Kom så. Kom så, okay, det går lidt langsomt. Man skulle lige have sådan nogle powered rails, der også går vertikal. Præcis, hvis man kunne gøre det. Åh, kom så. Really crazy. Ej, det er lige på kanten. Så. I lige kom op og skubber. Nej, det er dårligt skub. Jakob skævt. I fest. Det var måske lidt dårligt skub, sådan det. Hvad synes du, fest? Den det er den mest geniale indtil videre. Det synes jeg. Ja. Men det bliver bedre og bedre. Nej, jeg tror ikke, du kan toppe den her. Det tror jeg simpelthen ikke. Nå, det tror du ikke. Det er virkelig, virkelig sjovt. Okay, så lad os lige få ryddet det her lidt af banen. Og kan vi også lige... Jeg er klar med den næste liste. Jeg holder 1, 2, 3, 4 og 5 må det være. Kan ikke passe? Det er det. Okay, lad os se her. Lad os prøve at åbne den. Okay, er det en til, eller... Hvad er det? En garagedør. Det er en garagedør. Er det en garagedør? Altså sådan, til hvor man har bil og sådan. Ja, lad os lige prøve at se. Sådan der. Hvad siger vi så, fest? En lille dør. Ej, hvor er det troll. Prøv lige at se. Så gør man lige sådan her. Så laver man lige en rigtig port her. Boom. Og man kan også lave sådan en rigtig garagegulv herinde. Ja, ja. Okay. Det her, det bliver godt. Se her. Jeg tror måske, jeg smadrede nogle barrier blocks. Det var nok en del af den. Har jeg ødelagt den? Ej, det virker fint. Perfekt. Ja, okay, cool. Så kører den simpelthen lige op. Mm. Så man lige kører ind med sin bil, lige sætter den af. Det kan jo være ens, for eksempel ens minecart. Ja. Det kan godt have en minecart. Man kunne have lavet sådan, så kommer den lige kørende op med vertikale rails, og så boom. Ej, det er perfekt. Men der er også mere fest. Der er også mere til den. Prøv at se her. Ja. Hvis vi tager Man går ind i den. Ja, så skal der ikke så meget, men hvis vi tager et stykke træ, så bliver det til en trægarage. Okay, jeg får det i dag. kom ned med dig, Marker, så. Lige til Diamond! Nej, okay, desværre. Men prøv med en stack TNT. En stack TNT? Ja. En stack TNT. Nå, okay. Og jeg tror, der er kommet en kæmpe eksplosion. Så forsvinder den bare. Yep, men der er de der to. Yep, jeg har lige placeret den. Men der er jern, og så er der en træ-version. Ja, hvad fanden er fedest? Den er fedest. Er den ikke det? Jeg kan faktisk... Jeg synes faktisk, den er fedest. Der er vi uenige. Jeg tror, jeg er mere til den her træen. Ja, fair nok. Den passer i hvert fald bedre her. Ja, okay, lige det her tilfælde. Ja. Men selvfølgelig, hvis det var nogle andre blocks på siden, så tror jeg, det er... Ja, det er rigtigt. Den er lidt mere moderne, den her. Det er faktisk, den er cool. Man kan lave nogle fede byggerier med den. Jeg kan godt lide den. Ja. Så, ja. Men det, du siger, det er, at den altså ikke slår vertikal. Ikke helt, måske. Nej, du må have noget endnu vildere, Jacob. Det er vildt, men ikke vildt nok. Det har jeg i hvert fald. Nej. Det har jeg i hvert fald. Så lad os lige prøve. 3, 4, 5. Og så er det nummer 6 herovre. Det er det. Jeg lægger lige den her ind. Boom. Og er vi klar på den næste fest? Ja. Er du helt sikker på det? Ja, jeg er så klar. Lad os kigge på den, mand. Okay, vi siger nu. Lad os se her. Hvad? Hvad er det? Bass? Det er en bass. Er det som i det der instrument, eller hvad? Nej, ikke helt fest. Hvad er en bass? Jeg kan ikke lige huske det lige nu. Det er jo en højtaler. En bass-højtaler.
Ja. En basketballer. Ah, okay, okay. Det giver mening, det giver mening. Men, vi skal ikke bruge den her fest. Prøv at komme med. Kan vi høre musik på den, eller skal vi have en jukebox? Det er jo det, det er jo det. Prøv at se her. Vi skal over til det her bjerg. Prøv at se her. Vi skal herop, ikke? Ja. Så skal vi lige... Ja, vi skal have det ud over. Ud over det hele, ikke? Man skal jo kunne høre os langt væk fra. Så, ja, selvfølgelig. Det vi gør, det er vi jo... vi skal jo lige sætte lidt strøm til, ikke? Så det vi gør, det er, at vi tager lige noget redstone her. Og så laver vi lige... laver lige et lille signal her, så den lige kører loop. Oh, så vi kører sådan her. Sådan her. Ja, det bliver godt fest. Vent og se. Ja. Jeg tager lige lidt teknik. Og så prøv at stille dig her, fest. Prøv at stille dig her. Og er du klar? Skal vi have survival her? Sådan der. Ja, lad os bare sige det. Bum. Oh! Hvad så, fest? Han skyder ud i vandet. Prøv at komme herover, fest. Så piller den altså. Den her bass. Og man flyver. Den er altså kraftig. Den er virkelig kraftig, den her bass. Oj! Ej, den er griner. Jo. Ej, det kan man lave en rigtig, rigtig ond prank med. Tror du ikke? Ja, hvor man bare skyder nogen af stedet, det er jo en... Det er den vildeste kanon. Ej! Der gik jeg ud over. Jeg tror lige, den kunne nå at ramme mig. Men man kan jo også... Oj! Jeg tror muligvis... Lad os lige prøve at se her, hvis vi gør sådan der. Oj, så røg forret. Ej. Oj, boing. Jeg kan prøve at se her. Oj, så røg creepers. Der flyver du med creepers. Undskyld, mange creepers. Åh, nej. Bare spænder på den her blok her. Oj, hold da op. Jeg ser der virkelig mange creepers lige nu. Prøv at se her. Hvad med... Oj, pas på, fest. Hvad med kyllinger? De flyver jo i luften. Lad os prøve at se. Oj. Ja. De falder langsomt. Hvad kan man ellers? Ej, det ser sjovt ud. Har du andet sjovt? Hvad kan man ellers? Jeg ved det ikke. Måske Phantoms. Phantoms? Jeg har en sjov en. Ej, de er virkelig dårlige. De larmer bare. Jeg synes, vi har en villager. Selvfølgelig. Jeg skal lige have en villager, blive skudt stået. Prøv at se. Den er også vand. Hvor synd for ham. Hvad så, fest? Synes du, at den her, den slår... Altså, vertikal? Jeg synes, det er svært. Den er måske på niveau med den. Den er i hvert fald... Den er lige nogle stop til... Nu skal de løbe. Nu får de travlt. Orken er bare på bunden og bliver til drowned. Nå ja, de kan jo ikke svømme. Ej, det er rigtigt. Ej, vi må hellere stoppe. Prøv lige at se noget kaos, vi har skabt her, hva'? Jeg ved ikke engang, om de kan blive til drowned i den her version af Minecraft. Det er faktisk lidt tvivl om overhovedet. Om det er en af de for ældre versioner. Mm. Men Jacob, der må være noget endnu vildere. Altså, jeg kan mærke... Har vi ikke to endnu? Vi har to endnu. Jamen, du er godt nok spændt på den her. Vi skal da over og se det helt sikkert, fest. Okay, lad os lige til færd over. Vi har en flyvende blok. Perfekt. Og det er så den her kiste, der ligger lige basen tilbage. Den var sjov. Ja. Den er på niveau med Uno Reverse. Og så tænker vi, den være der. Okay, vi lader den være der. Er vi klar til næste fest? Ja, lad os kigge på den, mand. Okay, lad os åbne den nu. Ja. Hvad er det? Ender reveal party. Ja. Det er jo, hvis man har fået en baby. Ja. Men hvad køn det er. Det er jo sådan noget, hvad hedder det, Chas og Mika har gjort. Er det ikke sådan noget? Har de gjort sådan noget? Jo, det mener jeg også. Ja, men... Jeg vil lege Chas og Mika i Minecraft herovre så. Ja, det kan vi... Nej, men vi kan gøre det vildere, fest. Vi kan gøre det vildere. Det kan vi i hvert fald. Så, lad os prøve at se her. Hvis vi placerer den her... Prøv at vente og se. Ej, det er bare en helt normal gave, du ved. Det er en gave. Ja, hvad kan der være i den? Jamen, tør jeg åbne den? Jamen, det ved jeg ikke. Skal du ikke vide det? Det blev en dreng. Det blev en blå ballon. Hvad hvis det bliver en pige? Skal vi prøve igen? Er du ved at dø? Nej, jeg har hoppet kreativ nu. Jeg har hoppet kreativ. Okay, er du klar? Vi smider en gave her. Trykker igen. Lad os prøve at se. Ej, det blev en dreng igen. Dreng. Vi skal prøve, indtil der kommer røde balloner. Det må være en pige. Ja, det må det være. Lad os prøve at se her. Ja. Prøv at se. Ej. Røde balloner.
Men det er jo kun blå. Er de røde for dig? Eller blå, er det blå, mener jeg. Blå, blå. Jeg siger forkert, Lad os prøve igen. Kom så, fest. Ej, hvad? Blå. Blå kun? Kan det kun være blå? Ej. Ej, der. Ej. Der kom de. Okay. Jeg må også lige være chancen. Hvad er chancen? Skal jeg noget, som spørger dem? Nej. Okay, så der sker det samme. Ja. Ja. Men det er altså lidt en ond prank, hvis man laver den test inde i basen. Altså sådan giver nogen en gave. Åh, oh, ja. Kommer til at klikke på. Kan du ikke sige det? Åh, oh, det kunne være vanvittigt. Oh, det kunne være virkelig være sjovt. Prøv at komme over i byen og gør det i de husene. Okay. Okay, Uli, vi holder i hytten herinde. Ja. Kom, Jacob. Velkommen til Gender Reveal. Lad os lige, vi smider lige gaven her. Ej, hvor fint. Vil du have æren? Ah, men altså, hvad må der gemme sig? Oh. Ja, okay. Ja, jeg fik tæsk. Ja, og det gjorde huset også. Hold da op, der er ikke meget tilbage af det. Ah, men det okay, altså. Okay. Jeg tror næsten, den får førstepladsen. Ej, hvad er det for? Jeg synes, det er så genialt, men det er bare en lille gave, og så laver man en kæmpe eksplosion, og der kommer balloner. Jeg synes, den ligger nummer 1 lige nu. Det gør den. Den ligger nummer 1. Ej, det er fedt. Ja. Men, kan du top den, Jacob? Altså, kan jeg top den? Det er spørgsmålet. Har du fundet noget, der er endnu vildere end det? Det tror jeg muligvis. Er vi klar på det her fest? Ja, jeg er så klar. Okay, lad os prøve at åbne den. Let's go. Hvad er det? Vild hakke. En århakke. Hvis jeg lige hopper i kreativ, så kan jeg tage en kopi af den? Det kan jeg ikke engang. Kan du ikke det? Jo, sådan der. Jo, sådan der. Okay, jeg skulle lige prøve igen. Okay, men... En århakke. Den er fed. Ja, fest. Men... Vi skal lige prøve den. Vi skal prøve den. Prøv at se her, fest. Fordi... Noget af det mest... Jeg tror, det her det bliver mega satisfying, okay? Prøv at se her. Hvis vi tager... Yes. Hvis vi tager en masse års her, ja? Og så du går i survival. Ja, jeg sætter bare en masse års her. Ja, præcis. Og... Kæmpe bunke. Så skal du prøve at mine det her. Lad os prøve at se. Er du klar? Okay, jeg har på fornemmelsen... Jeg tror, den miner sygt hurtigt, den er. Ja, lad os prøve at se. Jeg er klar. Og... Den tog dem alle sammen på samme tid. Ej, hvor... Ej. Ej. Det er altså lækkert. Hva? Ej, og jeg kan bare løbe rundt og samle hele op og bare XP'er det hele. Vi kan lige gøre det bedre, Fest. Prøv at se her. Hvad hvis det er diamanter? Masser af diamanter. Vi tager lige en det masse her. Det er jo helt galt. Det er jo helt galt. Lad os prøve at se her. Hvis du prøver at smadre den her kæmpe bunke af diamanter. Ja. Kan vi gøre den endnu større, sådan der. Okay, skal jeg prøve, hvis jeg miner her midt på? Er du klar? Jeg er klar. Lad os prøve at se. Ej, jeg ser lige igennem. Hvad siger vi så, Fest? Hvad for en? Er den bedre os? Jeg tror, i en normal Minecraft-verden, så vil jeg nok helst have den her overhakken. Det er den vildeste. Det tror jeg vist også lige. Det er så simpelt, men det er jo genialt. Altså. Det er det. Det er det virkelig. Det kan bare noget. I hvert fald. Lad os prøve. Jeg har ikke engang til. Ej. Jeg vil det samme. Men kom med det, Jacob. Kom med det. I hvert fald, I dernede, I kan simpelthen skrive, hvad for en af de her 8 var jeres yndling, og hvad for en ting, du synes, der burde være i Minecraft, og hvad for nogle sjove idéer, man kunne med det, i hvert fald. Skriv det nede i kommentarfeltet, og så tryk på videoen her, hvis du ønsker at se mere med Festaben og jeg. I hvert fald, vi ses. Hej.